Velkommen til. Velkommen til. Vi vil gerne fortælle om puberteten. Ja, og det er jo sådan set nemt nok. Det er jo den periode i livet, hvor at drenge bliver til mænd, og piger bliver til kvinder. Hej, jeg hedder Serine. Inden jeg fik min inspiration, så var jeg bange for, om det ville gøre ondt. Jamen, da jeg så fik det, så tænkte jeg bare, var det det? Men i morgen skal jeg jo til fest hos Lasse. Ej, skal du også det? Ja, ja. Ej, nice. Ja, jeg tror, det bliver helt vildt sjovt. Altså, Lasse, han siger, hans far, han er Larsen. Ja, top nice. Ja. Og jeg har fået lov til at tage tre øl men med. Men jeg kan ikke så godt lide øl. Igennem kroppens højtalersystem sender hypofysen besked til hormonerne om, at de skal begynde at lave kroppen om. Ja, hormonerne udvikler så testikler. Bryster. Bumser. Og sved. Drengens venstre testikel sidder lavere i pungen end den højre. Drengen er lavet sådan, for at kuglerne ikke slår mod hinanden, når han løber. Så den kan virkelig sætte gang i hormonerne og lave kaos ind i kroppen. Hej, jeg hedder Kit. Jeg er 13 år gammel. Jeg har en pony, der hedder Buster. Hej, jeg hedder Martin. Jeg er forelsket Lukas. Hej, jeg hedder Karina. Jeg er lige begyndt at barbere mine ben. Alle andre gør det. Hej, jeg hedder Gustav. Jeg er lige begyndt at hive i den. Alle andre gør det. Hej, jeg hedder Frederik. Jeg har et problem med min... Jamen, den rejser sig hele tiden. Ja, både i frikvartererne, ja, og i skolegården, ja, og i timerne. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre ved det. Hey, du kan låne det af mig. Jeg har altid nogle ekstra i tasken, hvis nu. Hvad siger du til limegrønt med vinger? Og så siger Maja. Ej, nice, Karina. Og Markus og jeg, vi kigger på hinanden og siger... What the fuck? Er det røde, vi kan tage på mere? Til den rejse, du skal på, må du pakke tasken selv, så du er sikker på at få